Den mest sete video på den her kanal nogensinde, det er en foot draft challenge mod ham her. Og det er faktisk lidt trist. Men jeg er gået i tænkeboksen. Jeg har spurgt mig selv, hvordan kan jeg opnå så store højder igen? Og konklusionen var, at jeg faktisk bare lavede den præcis samme video igen. Så ja. Først som I kan se på titlen her, og som I kan se på skærmen, så skal vi ind og lave en foot draft challenge. Og den bliver videoen her bogstaveligt talt på præcis samme måde, som vi gjorde dengang. Det der kommer til at ske, det er, vi laver et draft hver, Lukas og jeg. Og den der får det lavest rated draft, taber. Og skal have æg i hovedet. Så Lukas, velkommen til kanalen. Jo tak. Det er en fornøjelse at være her. Var det? Ja. Okay. Anyways, reglerne her er faktisk meget simple. Det der kommer til at ske, det er, at når jeg bygger mit draft, så inden jeg går ind og trykker på den spiller, jeg skal vælge, så skal han sige tal mellem 1 og 5. Det tal, han siger, er den spiller, jeg skal vælge, sjovt nok. Og vi kommer til at gøre det omvendt. Når det er ham, der bygger draftet, så er det mig, der skal sige et tal. Så man kan ligesom prøve at se, om ja, enten kan man bygge et fantastisk draft til hinanden, eller så kan man selvfølgelig fuck hinanden helt op. Men det bliver faktisk bare totalt random. Så ja, jeg tænker ikke, der er så meget med tid at spille. Lad os bare komme i gang. Vil du starte, skal jeg starte? Jeg starter med at sige til dig. Og du starter med at sige til mig. Okay, så jeg går ind her, køber draft og skal vælge informationer. Formationen må jeg selvfølgelig gerne vælge selv. Jeg tænker, en 4-3-3 defensiv ikke er helt dum, så vi vælger at gå med den. Og Lukas, det er så nu, du skal sige til mig, inden jeg trykker ind på den. Hvilken spiller mellem 1 og 5 skal jeg vælge? Jamen, du skal vælge spiller nummer 3. Spiller nummer 3. Lad os se, om du har fucket mig fuldstændig op her, Lukas. Ved du hvad? Jeg tager det gerne. Det er faktisk virkelig fornuftigt. Okay, ikke dumt. Spiller nummer 2. Spiller nummer 2 til angriberen. Okay. Gør bedre. Ja, ved du hvad? Så langt, så godt. Det er så også kun 2 spillere ind. Der kan nok gå rigtig galt endnu. Men 2 spillere indtil videre. Næste tal. Spiller nummer 4. Spiller nummer 4 til venstre kanten. Nu handler det om at få nogle spillere fra samme liga ind. Det kommer der Sadio Mane. Ja, okay. Det kører faktisk ikke så dårligt indtil videre igen. Højre kanten. Spiller nummer 2. Spiller nummer 2. Okay, lad os se, om vi kan fortsætte steamen. Kan vi få... Ja, okay. To be fair, han linker jo faktisk op med Federico Valverde, så det kan vi kan få ham hernede. I hvert fald, vi skal have et tal mere. 1. Spiller nummer 1. Lucky. 5. Spiller nummer 5 er den næste. Come on. Lad os se, vi har gjort godt med her. Ndidi, det er faktisk ikke så dumt igen. Altså, der er faktisk 3 spillere her, der har været virkelig fantastiske at vælge. Ndidi er helt fint igen, han har linket. Det er rigtig, rigtig vigtigt at få den kemi ind. Så det er midtbanen og angreb på plads. Vi skal ned til forsvaret her. Spiller nummer 2. Vi tager nummer 2. Jeg tænker, det bliver på venstre bakken, vi snupper ham. Come on, please ikke skuff her. Sinchenko, igen, kemien. Det kører faktisk. Det er faktisk slet ikke så slemt igen. Så kemien indtil videre kører fint. Centerbacks. Jamen, jeg har en rigtig fin tendens til spiller nummer 3. Spiller nummer 3. Du har en rigtig fin tendens til ham. Det ved ikke, om det gav nogen. Okay. Vi tager... det havde været så sygt at få den Van Dijk. Det er også bare fordi, du har sagt 2 en del gange faktisk. Det havde været faktisk ret voldsomt. Men vi var så nøjes med det Frey. Man kan sige, han linker jo faktisk med Lucas Leverman. Ja, det er ikke så godt alligevel. Centerbacken. Spiller nummer 4. Nummer 4, okay. Og det bliver... Ja, okay, der var ikke rigtig noget, der var sådan helt fantastisk. Anyways, det bliver bare en Lukas Piszczek. Og til sidst, eller ikke til sidst, men højrebacken. Nummer 1. Spiller nummer 1. Let's go, lad os se, hvad I har gemt i posen. Den her gang, Damian. United-legenden. Se, det er faktisk ikke så dumt det her, fordi... Altså, man kan sige, at alle spiller bare lidt trash, men... Du får lige linket der. Faktisk ikke så dumt igen. Og den sidste spiller på holdet, det er målmanden. Nummer 5. Nummer 5, mine damer her. Hvad kan vi lukke af på det her draft? Wayne Hennessy. Premier League linket igen. Hvis vi kan få en centerback hernede, så ser det faktisk ikke helt så dumt ud. Jeg ved faktisk, sidst vi lavede den her draft, der gjorde man sådan, at når selve startelveren var slut, så måtte man selv lave bænken. Men det er lidt kedeligt, så vi fortsætter bare. Ja, inden vi går videre. Prøv at gøre den på din målmand. På min målmand? Ja, prøv at trykke på. Wait, what? Sippin' all the sanity. Lad os bare gå videre. Okay, det var godt, du selv fandt det sjovt. Jeg tror, du fandt det mere sjovt end samtlige mennesker, der ser den her video til sammen. Lad os bare gå videre, inden det bliver endnu mere pinligt for mig. Ja, tak. Spiller nummer 1. Spiller nummer 1. Det her, det kan redde rigtig, rigtig meget.
Så alligevel, ved du hvad, det er faktisk italienske liga, så det er ikke så dumt igen. For linket. Oh, han linker til Piszczek, fordi de begge to fra Polen, der ikke har lige tænkt over. Ja, ja, okay, det ender. Jeg sagde lige pis. Piszczek. Vi er røvsyre at høre på. Ja, nej, no, I'm sorry. Vi tager en spiller mere her, og det bliver... Nummer 3, som er... den Kante eller den Gündogan havde været fantastisk. Nej. Og så bliver det fucking Luis Alberto. Altså, okay, to be fair. Det er faktisk okay. Tre spillere tilbage på bænken endnu. Nummer 4 bliver det her, og det bliver Dele Alli. Det er interessant. Det er interessant. Han kan vi godt finde på et eller andet til. Jeg tror ikke, han giver højere kemi. Han giver faktisk det samme. Hvad får jeg nu? Hey, let's go. Det har jeg ikke engang set. Surfieskemi. Ja, okay. Igen, vi kører det så faktisk fornuftigt ud. Også fordi han får det spanske link hernede til. Det er jo, altså det er simpelthen perfekt. Det, på mirakuløs vis, så formår det bare at vinde det her. Vi skal have en spiller med, Lukas. Hvad siger du til? Nummer 3. Nummer 3 vælger han den her gang. Og det bliver Lautaro Martinez. Oh my days. Okay. Nummer 4 bliver den her gang. Come on, man. Der har virkelig været mange gange, hvor jeg føler, sådan, at spilleren lige ved siden af det tal, du har nævnt, faktisk havde været decent. Suchek havde været fantastisk at få ind. 2 spillere tilbage. Lukas, du siger tal. Nummer 1. Nummer 1. Og det bliver... Trash. Og den sidste spiller, hvad bliver tallet? Nummer 5, mine damer og herrer. Come on, please. Sidste. Sergio Roberto. Igen, Davinson Sanchez. Havde været fint at få ind. Det bliver Sergio Roberto. Og det bliver holdet. Træneren må jeg selvfølgelig selv vælge. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan rykke rundt. Og se, hvad det maksimale er, jeg kan få ud af det her. Oh well. Få minutter senere, og det her, det er nok det bedste, jeg kan komme op med. Jeg har svært ved at se, hvad det ellers skulle være. Igen, vi spiller bare ren baks ind på centerbaks, men to be fair, det gør alle i Food Champions anyways, fordi det er nogle fucking cunts. Men, det er en anden snak. Mit største problem, det er sådan set bare, at det var virkelig elendige spillere, og det er sådan en konstant følge af mig, der blev valgt lige præcis den forkerte spiller. Men igen, vi ender på 98 kemi, 86 vurdering, så det bliver et 184 rated draft i alt. Hvilket ikke er faktisk ikke sådan elendigt, føler jeg. Det er faktisk fornuftigt nok, vi ender med at få et fuldt Premier League hold, så ja. 184 rated er altså det, som Lukas skal slå. Anyways, Lukas, det er blevet din tur til at bygge draft igen. 184 er det, der skal slås. Lad os se, hvad det bliver til. Formationen kan du selvfølgelig gå med. Og inden du vælger den selvfølgelig, så siger jeg tal, og jeg siger, du skal gå med nummer 5. Nummer 5, okay. Kører 4-3-2, nummer 5. Lad os se, hvad det er. Okay. Det var ikke, fordi der var nogen mega oplagt her, føler jeg. Det bliver Benzema. Og jeg siger, du tager nummer 2 op på angriberpladsen. Bliver Griezmann? Det var faktisk ikke så dumt, jo, man kan sige. Du får linket til Benzema. Det er grønne link endda. Det er faktisk ikke så dumt igen. Næste angriber siger, jeg siger nummer 5 den her gang igen. Vi kører med den. Please, ikke noget alt for godt. Det er... Stupid. Okay. Goddammit. Okay, næste offensive midt, det bliver, jeg siger nummer 1 den her gang. Please, ikke noget alt for godt. Okay. Ja, jeg vil sige, det hele var lidt meh. Anyways, I skulle måske være okay på grund af kemien. Den næste spiller, jeg siger nummer 3. Det bliver Nampalis, men det... Altså, du får en linker til Harry Kane, kan man sige, så det er ikke så dumt igen. Og han er også fransk mand. Venstre bakken, jeg siger nummer 2, tror jeg. Nummer 2, vi går med nummer 2. Det bliver Abili... hvis du havde fået den Chilwell. Nej, det havde været sindssygt, mand. Den bedste venstreback, du kunne få. Det er, hvis det var Abili. Jeg beklager. Ja, han linker stadig. Han linker. Det er en gul link på grund af Spanien. Det er rigtigt. Jeg siger nummer 1 her. Det bliver... Ja, okay, man kan sige, at alt her havde været sådan lidt. Men igen, altså, der var muligheden, hvis det var noget fransk, for eksempel. Målmanden nummer 4 går vi med. Come on, please, det kan fuck så meget op det her. Så bliver det bare tastikken. Det bliver den bedste, du kunne få af dem, i hvert fald der. Okay, det er det startelveren. Så er det videre til bænken. Den her gang går jeg med nummer 4. Forsvarsspiller ind, og det bliver Trippier. Ja tak. Det er så vildt. Oh my days, han passer perfekt ind på højrebakken. Det ser lidt skidt ud, det her. Tager nummer 2 på den her. Op til nogle midtbanespillere. Det bliver Campbell. Ja, det er ikke så godt. Han får ligget med Olmo, hvis du sætter ham ind, kan man sige. Det er faktisk ikke så dumt igen. Men alligevel, der skal ske nogle ting, hvis det skal nå at reddes. Jeg siger nummer 3 den her gang. Og det bliver Gündogan. Fuck. Han er god. Men kan du få ham ind? Han passer ikke så meget ind alligevel, kan man sige. Så det er måske...
Det er okay, men det er alligevel god rating, kan man sige. To spillere tilbage på bænken, og jeg siger nummer 1 denne gang, og det bliver Marcus Rashford. Ja tak. Han er faktisk ikke så dum igen, men ja, han hjælper faktisk ikke rigtig på kemien anyways. Ved til reserverne, nummer 3. Nu går vi med her, det bliver Neymar Junior. Oh, hvis du havde fået den, Wan-Bissaka eller Robertson, havde også været vildt. Okay, Neymar, han passer igen, det er det heldige ved det hele, men det er stadig en rigtig god rating. Jeg siger nummer 2 her. Ja tak. Oh, hvis du havde fået den, Lukaku dog, god damn. Men Ashley Cole er fandme heller ikke dum, for han linker bare så godt med alle sammen. Han er near fresh rated, rigtig højt også. Og du kan også få ham derinde. Ja tak, man. Okay, det er stadig kemien, du mangler. Og den sidste spiller vil jeg gå med. Nummer 3. Og spørgsmålet er, det var alt sammen lort. Okay, træneren igen, kan du selv vælge. Man kan sige, all in all, det du rigtig meget mangler, Lukas, det er kemien. Og jeg har svært ved at se dig få den reddet, faktisk. Men vi vender lige tilbage, når han har taget et kig på det. 2 hours later. Jeg ved ikke, om jeg skal... Kan noget reddes med det her, mand? Jeg tror virkelig, du vil gøre noget her. Jeg vil ikke i hovedet. Altså, se det her hold, det er jo en... Det er jo en kæmpe skrotbunk med en lige så dårlig træner. Altså, det er jo ligesom at se Arsenal, det her. Det er seriøst. Det sejler fuldstændig det her. Altså, du har sådan bare sådan 5 liga allerede i startelveren. Du prøver desperat at sidde og kigge på en løsning, Lukas, men jeg tror, at for hvert sekund, der går, indser du bare mere og mere, at det her, det er ikke tid. Lukas, jeg tror mere og mere, vi kommer tættere og tættere på, at det her, det kommer ingen steder. Hvad er det her overhovedet draft? Det vil være 175 draft. Det går nok skidt. Du var 9 ratings bag mig. Men altså et eller andet sted, hvor man jo godt kunne vise lidt sådan noget, og så lade mig vinde for altså... Se, det vil jeg sige, Lukas. Men det, vi lavede den her challenge, for hvad er det nu, en 5 år siden eller sådan noget. Jeg ved ikke, om du kan huske, hvad der skete. Bare lige en lille hurtig gennemspil, hvis der er nogen af der var i tvivl. Hvorfor gik jeg med til det her? Oh my god. Bare kom. Få det også. Nej. Oh my god. Jeg er fucking done. Så taget i betragtning af det, så tror jeg alligevel, jeg vælger at sige, fuck off. Jeg skal have min hævn. Lukas, jeg tror bare, at vi skal få det overstået. Så står vi her, mine damer og herrer. Det er tid. Det er min hævn. Jeg har 5 år på det her. Jeg bare lige gerne understrege det. Så bare lige svæng med. Og bare nu, jeg håber, lyden er okay. Vi står i et rum, der ikke er så mange møbler indeni. Plus, jeg optager med kameraet, som jeg ikke har nogen mikrofon til. Så ja, det er, hvad det er. Anyways, vi har nogle æg her, som I kan se selvfølgelig. Ja, så fik man også lavet sit første Jenny Gade collab. Det bliver 2 æg i alt. Og vi kører bare. Klar? Ja. Vi kører det første æg her. Let's go. Oh! Det var det første. 1 og 2. Og det næste. Oh, yeah. Gør det ondt, eller hvad? Det var fucking koldt. Hvis min familie ser det her. Jeg elsker dig. Well, det er også mig, så tak fordi du elsker mig, Lukas. Ikke dig. Okay, og det næste. Er du klar, Lukas? Nej. Let's go. Pally Vermund! Det var det, mine damer og herrer, Lukas. Du... Det ser rigtig godt ud. Igen, det var 5 års spilletid værd. Let's go, mine damer og herrer. Ja, og der er lige lidt til fritsen her også, Lukas. Lidt styling. Let's go. Ja, ikke i næsen. Anyways, boys, det var det for den her video. Jeg håber, jeg lytter at se med. Hvis jeg har, smid et like på den. Lukas, er der noget sidste, du vil sige? Jeg vil ikke mere. Oh my days. Ja, Lukas, hvis du nu vil give shoutout, så synes jeg, du fortjener det, om ikke andet nu. Fit check! Den her bukser, det her drip. How much is your outfit? Normalt 200 kroner, nu 50 kroner, fordi der er fuldstændig ødelagt. Subscribe til min YouTube, som jeg ikke laver videoer på. Følg min SoundCloud. Hør min sang, som jeg lavede for et år siden, og den er fucking dårlig, men hør den alligevel. Let's go. YouTube!